Mange tænker nok, at private banking er sådan noget VIP. Og ja, der er lidt flere nåle på kontoen, men mest af alt handler private banking om personlig tillid. Mit job er nemlig at lytte til mine kunder, forstå deres drømme, se mulighederne og få det til at ske. At man så kan få formuerådgivning lige her i Næstved, det kan man jo godt kalde for en slags VIP. Du kan i hvert fald altid ringe direkte til mig.